Din kære lille moder, nu skal du høre hvad vi lavede på lejren. Jeg håber du bliver glad. Vi har sunget en masse sange om Gud og kærlighed, og når jeg kommer hjem igen, så bliver jeg far og ved. Indtil du siger, nu er det nok, nu vil vi have lidt fred. Så synger jeg lidt mere, for nu står du for skud. For vi har lært en masse ting om ham, vi kalder Gud. Han har skabt os alle sammen, og elsker hver især. For han har vist os hver en, at vi er noget værd. For ham er jeg noget helt specielt, selvom jeg er lidt sær. Folkene i køkkenet har lavet en dejlig mad, så vi har hele tiden været både midt og glad. Men når banæsen brænder, så kommer der en lugt. Så er det godt, at der er café med burger, toast og frugt. Og hvis den kommer senere, så klarer vi det smukt. Lidt i jule bliver vi vækket af Knud, der spiller horn. For så er det ud af fjerne og byde dagen god morgen. Ninette og ham Lukas har underholdt os godt, og pigerne de synes, at Backyard Boys er hot. Jeg tror nu mest, at det var fordi, at Olivers skæg var flot. Og ødelagt min sang vil I også. I nat tog nogen flugten og gemte sig i et hul. Men nattevagten fangede dem, og så skulle de vaske gulv. Og skolen er jo stor, så det kan godt blive sent. Men da de først var færdige, så var der dejligt rent. Og når de voksne skælder ud, så er det venligt ment. I morgen siger vi farvel til hinanden over lejr. Og jeg vil sige mange tak. Tillykke og bliv igen. Sejr. Sejr, bliv igen. Jeg savner jer alle sammen, og håber vi ses igen. For jeg kan lide jer hver en hver, og vil altid være jeres ven. Jeg takker Gud for vores lejr, og slutter med amen.